Goddag, folkens, og velkommen til. Jeg har fået en challenge fra en Erby, en af mine bekendte, om at jeg skal tage en spiseskefuld bagepulver, så skal jeg prøve at drikke noget eddike. Så ja, det vil jeg da bare gøre nu. Ja. Det kan man jo ikke. Er du galt, det bruges op? Det er jo helt sindssygt. Og sådan noget ikke smager, ikke? Så jeg kan prøve at gøre et forsøg til. Okay, det er klamt. Og så smager det ulækkert. Og så sviger i munden. Og det ligner mig. Ja. Erby, jeg klarer ikke den udfordring. Jeg ved ikke, hvordan fanden du kan få det til at spise noget. Det er ikke ulækkert. Det er jo også sindssygt, hvor meget det bruges op i. Jeg vil ikke have i munden. Nå, det var alt herfra. Hej, eller I kan stille mig flere challenges, hvis I gider. Det ville være meget dejligt, og så husk at subscribe.